Jeg starter. Hey, hvordan gik det med blodprøven i går? Jo, det gik sgu egentlig meget godt. Jeg husker det jo, som var det i fredags. Men det var jo i fredags. Lad mig tage jer tilbage til i fredags klokken cirka 10 minutter i 12. Jeg tror ikke, du trykker hårdt nok. Jeg kom ind på stuen sammen med en masse andre unge mennesker, som også skulle have testet deres blodtype. Jeg vidste ikke rigtigt, hvordan det foregik, men hurtigt fik jeg stukket en nål i hånden og fik at vide, at jeg skulle prikke hul på min venstre ringfinger og proppe det ned på det her Eldon-kort. Jeg blev samtidig også introduceret til AB0-systemet. I dette system er der 4 blodtyper: AB, AB, A og O. Det er ikke din drøm, det her. Personer med type A har stoffet A, eller som man også siger, antigenet A på deres røde blodlegeme, mens folk af B-type har antigen B på blodlegemerne. I AB-gruppen er begge antigener til stede på de røde blodlegemer, og i 0-gruppen er der hverken A eller B til stede. Og jeg fandt så ud af, at jeg var B+, og det er jo det, som jeg har levet mit liv efter siden da, nemlig at jeg skal være B-positiv. Ja, så det var sådan, det foregik. Okay, jeg skal også til team nu. Vi ses. Ja, det er Parat. Jeg bløder. Nej. Jeg mister meget blod. Nej, det er nok, jeg mister blod. Nej, for søren. Nej. Jeg hjælper dig for fanden helt. For helvede. Det er da helt galt. B+. Er du klar? B+, ligesom mig. Så ved jeg, hvad jeg skal gøre. Blodtransposition. For helvede. Ja, du får noget mit blod, mester. Sådan. Så brug den. Tusind tak. Det er jeg godt nok glad for. selvfølgelig, men B+ er jeg ikke. Oh fuck.